Du har aldrig tænkt på dine børn så godt, Jim. Ja, kom og se noget kulturelt. Noget, der virkelig sparker røv. Vi vil lave nogle historier, som rykker. Som tør noget. Året er 1985. Det år, der fik Grønland deres eget flag. Kom ind! Lisa! Lisa, jeg vil gerne have 100 kroner. Vi er med til prøve på en del af den grønlandske performanceforestilling Sletten, der i disse dage spiller i det nordatlantiske hus i Odense. En forestilling, der i 5 korte, uafhængige stykker, giver et indblik i de menneskelige konsekvenser, der kom i kølvandet på den tvangsurbanisering, der fandt sted, da man i 60'erne tvang beboere ude i de små bygder, til at flytte ind i nye betonblokke i boligområder, som Sletten i hovedstaden Nuuk. Der var så mange unge, at de dannede en bande. Og de kaldte sig selv for Black Star. Vi siger nej til hash. Og det var derfor, de var i krig med Blok P-banden, som også var i krig med Radiofjellets bande, og Inengwa-banden og Fiskerby-banden. Der var bander over det hele, og de bekrigede hinanden. Men de havde det godt alle sammen. Min far blev selv tvangsflyttet fra en by, der hed Rutlisset. Så jeg har ikke mærket på egen krop, men jeg har mærket det gennem mine forældre. Og det er en vigtig fortælling at kunne komme ud med, at der har foregået det her igennem tiderne, og så det er en vigtig historie for os. Fortæller skuespiller Claus Geisler, der selv er vokset op i en af Nuuks mest berømte og berygtede boligblokke, Blok P, der i sig selv var et billede på en vigtig del af Grønlands nyere historie. Det var, altså som barn at være i det område, det er jo dejligt. Altså, der er jo altid nogen at lege med, så vi har haft det godt der. Men som voksen har jeg også opdaget, at der er mange tragedier der. Der er mange ting derovre. Altså, man kan godt kalde det et slumområde, men det er ikke helt et slum, som man kan betegne det, fordi der også er godt folk, hvor godt folk kommer. Du har så meget, jeg har ikke spist i flere dage. Som nævnt, så bliver historien om Sletten fortalt i 5 uafhængige stykker. Blandt andet Husker du Lisa? En historie om et uopklaret mord i blok 6. En anden del af Sletten er danseforestillingen Boys Meet Concrete, Drenge møder beton. Det er jo 5 forskellige forestillinger. Det, jeg har set klip af indtil videre, det er en kvinde, Lisa, som boede i blokkene i 80'erne, og som faktisk blev slået ihjel i blokkene. Så vi har faktisk taget fat i hendes historie med accept fra hendes familie, fordi der er rigtig mange uopklarede mor også i de her blokke. Og vi valgte så at sige, at det kunne være rigtig spændende at give et bud på den her historie på en dramatisk måde. Så vi tager fra, hvor du hammer den op. Siger instruktør Hanne Trapp Friis, der har været med til at skrive forestillingen, der første gang blev opført site-specific i boligområdet Sletten i Nuuk i 2019. Det var sådan for 2 år siden i 2019, der etablerede Theater Friis Productions sammen med en masse dygtige skuespillere og dansere 5 forestillinger i blokkene i Nuuk. De der 10 blokke, der ligger midt i Nuuk. Og det gjorde vi, fordi de har sådan en fantastisk historie, også i forbindelse med G50 og G60, altså tvangsflytningen fra bygderne. Og vi lavede det faktisk i blokkene, de her 5 forestillinger, med 5 forskellige skuespillere, emner og forfattere. Performanceforestillingen Sletten er blot et af flere arrangementer, hvor det nordatlantiske hus i 2021 sætter fokus på 300-året for den danske kolonisering af Grønland. Jeg vil gerne låne 100 kroner. Hvad laver du? Men selvom overskrifterne for de 5 korte forestillinger om livet i betonblokkene i Nuuk umiddelbart virker tunge og sørgelige, så lover de medvirkende også noget andet. Vi vil lave nogle historier, som rykker, som tør noget. Men vi har faktisk også valgt i alle historierne at vælge et positivt vinkel. Altså,
i alle historierne handler det faktisk også om, at vi som mennesker overlever oftest sammen eller i kraft af at få fred. Men selvfølgelig er det hårde historier, men det er ikke en lang tragedie. Der er også masser af gode historier, hvor man trækker på smilebåndet, fordi det er jo der er lidt komik i det også nogle gange, så det er ikke kun sørgelige historier, vi fortæller her. Det er også gode, sjove historier. Ja. Ej, Claus, jeg bliver helt forvirret! Else, vi er i gang med en forestilling. Kan vi ikke gøre det på en anden måde, hvor jeg ikke dør? Sletten kan opleves i levende live i det nordatlantiske hus på Odense Havn den 9., 11. og 13. juni. Først og fremmest så er det 5 brandgode forestillinger, og vi har med nogle af de bedste skuespillere og dansere fra Grønland, og også fra Norden, der er også en fra Færøerne, og der er også 2 danskere med. Det er underholdende, det er pop-up forestillinger, og man får faktisk indsigt i noget af den grønlandske kultur og historie, som vi ikke har fået i Danmark. Kom og se noget kulturelt, noget der virkelig sparker røv, hvis man kan sige det på den måde, fordi nu har vi åbnet op for kulturen igen, og vi trænger til at se en masse kultur i vores liv, og det byder vi med ind på, og det håber jeg virkelig, I kommer ned og ser, fordi vi vil så gerne vise jer det hele.